recam. Hej folkens. I undrer jer nok over, hvor det her kommer fra. Jeg havde optaget 2 videoer. Ja, de fuckede op, så jeg har fået minet en masse. Fået så gode ting her. Jeg kan lige prøve til. 27 jern har jeg. Og 10 gold. Så der er ikke så meget sket andet end at jeg har fået bygget det her hus, og jeg har gjort det pænt, og jeg er klar til at lave en etage, og nok det eneste jeg har fået lavet herinde. Jeg spiller nemlig heller. Det er nok jeg kan lige se hvor lang tid siden at den der kom ud. Det er en time siden. 6 timer siden, 2 timer siden. Der er lidt forskelligt. De her to, de hører til den samme server, som den der hører til. De her to, de hører sammen med den der server og den der. Så det er kun den der, jeg har fået lavet, uden at være inde på en server. Men det her, det er, at jeg overvejer at gøre sådan, at sådan her, at den står lige, at jeg har mit Minecraft på næsten fuld skærm. Så mit Minecraft er i mange dele. Så kan jeg se efter, hvad klokken er. Så det vil være en meget smart idé. Jeg skal akkurat stoppe klokken. Jeg skal ud og have noget at spise, og jeg skal ud og have noget frokost faktisk. Det er mere det, jeg mener. Jeg skal ikke ud og spise morgenmad. Ja, men det jeg skal få lavet i den her episode, det er at lave næste etage. Selvom jeg fortalte, at jeg havde gjort klar til. Sådan der. Jeg har i hvert fald fået lavet en masse til anden etage nu. Så tager vi lige og fjerner den der. Nej, jeg skal jo have det. Det jeg skal have akkurat. Bum. Så sætter jeg lige en her, hvis jeg kunne sætte. Bum, bum, bum. Bum, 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 bum. Så sætter jeg lige en bank der. Og så kunne jeg sætte noget. Hernede, det er kun til, hvad kan man kalde det? Når jeg skal fortælle noget nyt inde på min server eller noget andet, så har jeg det her lille studie hernede, som jeg er i gang med at bygge lige nu. Så det kommer jo til at være meget hyggeligt at spille herinde på en single player, og jeg har også noget andet op at køre, får jeg i hvert fald. Jeg får også noget plugin, hvor I kan lave plugins op at køre. Faktisk hvor jeg skyper med nogle af mine venner, hvor de skal svare på hvad plugin gør. Hvad de plugins jeg siger nogle plugins, så skal de sige hvad de gør. Og hvis de kan det, bum, så bliver det smidt ud, og så tager jeg en ny. Og sådan kører det for evigt. Jeg tør kræfter mig alligevel. Godt. Selvom det... Jeg sidder også herinde, selvom jeg optager. Selvom jeg ikke optager. Så hvis der er noget nyt inde på den, mens I ikke lige har set med, så er det nok derfor. Ellers, jeg får snart et program til livestream også. Så, ja. 13 stykker, det er vist ikke nok. Jeg prøver med 20 stykker. Undskyld, videoerne kommer til at være lidt kort, men nogle 20, der kan jeg bare ikke lægge dem ud. Af en eller anden grund så. Jeg går ned igen.
3. Jeg har ikke nok. Folkens, må jeg gerne spawn et stykke. Det er kun et stykke, folkens. Et enkelt stykke. Ellers vil det tage mig 5 dage, før jeg er færdig med det her. Det gider vi ikke, vel, folkens? Det tror jeg, I siger ja til. At jeg gerne må det. Men kun den her en gang spørger jeg også kun om. Men aldrig igen gør jeg det. Jeg logger ud nemlig. Så gør jeg lige sådan her. Game mode 1. Bum. Et stykke. Så logger jeg lige ud. Jeg pauser lige. Så er vi tilbage. Jeg er lige nødt til at gøre sådan der igen. Hvor er jeg nødt til det her? Sådan der. Godt. Bare rigtig godt. Se. Så skal jeg bare lige stole til det. Jeg har en god idé. Man kunne måske gøre sådan her. Der. Hvad? Okay, men jeg sidder lige og optager en video. På grund af, at jeg skulle lige snakke med dig jo. Men det var bare lige... Folkens, det var lige min storebror, der lige kom ind. Det er min anden storebror. Bum. Det ser da meget flot ud. Jeg tror, jeg vil stoppe den nu, så jeg kan lægge den ud meget hurtigt. Så kan I også få ekstra episode op meget snart. Så der kommer til at være meget langt.